Jeg har trukket spørgsmål 5, som går ud på at vise sammenhængen mellem det bestemte integrale og arealer. Og så også at definere det bestemte integral, og så vise nogle regneregler for det bestemte integrale. Så jeg starter med at definere det bestemte integral. Og det går ud på, at man har en integral i nogle grænser her, a til b af x dx. Og det vil så bare sige, at man tager stamfunktionen i den øvre grænse b, og så trækker man stamfunktionen i den nedre grænse a fra. Og det er så ender man med det bestemte integral i grænsen a til b, hvor at b er større end a, og f den er kontinuær, og større eller mindre end 0. Og så kan man tænke, at f af x den har jo flere stamfunktioner, så har det nogen betydning, hvilken en af dem man bruger. Og det viser vi så ved at finde en anden stamfunktion til f, som vi kalder g af x, lige med f af x. Så g af x og f af x, eller mærke mere, er stamfunktion. Store g og store f af x er stamfunktion til f af x. Og ud fra det så får man så, at store g af x er lige med store f af x plus en konstant. Så det vil så sige, at det ikke har nogen betydning, hvilken stamfunktion til x, som man vælger at bruge i det bestemte integral. Det vil så hjælpe en til at finde, det vil så sige, at med det bestemte integral, så kan man så finde arealet af f-vejen. Så hvis vi siger, at f den er kontinuær, f af x er kontinuær, og f af x er større eller lige med 0, og det går fra intervallet a til b, så er arealet af m lige med det bestemte integral til f af x. Det vil jeg så bevise ved at tage sådan en graf herover, hvor vi så har en a-værdi og en x0-værdi og en x-værdi. Det vil være nemmere, hvis vi nu gør sådan der. Her kan man så sige, at arealet af a, det er 0. Og arealet af en linje, det er 0. Og arealet til grænsen b, det er så lige med arealet m. Og så vil jeg så vise, at funktionen for arealet her er det samme som er en stamfunktion til grafen, eller er en stamfunktion til f af x. Og så her på den graf herovre, så vil jeg inddele den i nogle små firkanter.
sådan her. Det er den ene firkant, og den anden firkant er så her. Eller, yes. Så hele den her firkant, den kalder vi firkant nummer 2, og firkanten bare hernede, den kalder vi nummer 1. Så det vil sige, at arealet af firkant nummer 1, det er så f af x0, som er der. Så, eller vi kan starte med stykket her, som er arealet under grafen her, som det bestemte integral fra x0 til x, det er så arealet af x minus arealet af x0. Det er så stykket, og så firkant nummer 1. Den er så f af x0 gange x minus x0. Det er bare en firkant, så det er højde gange bredde. Og så er den anden firkant, så er det så 2, så er det så f af x gange x minus x0. Yes. Og så kan vi gå ud fra her, at firkant nummer 1, det må være mindre end stykket, på grund af at der er et areal heroppe, som der ikke bliver taget med. Og så stykket her, det må være mindre end firkant nummer 2, på grund af at der er et stykke heroppe, som man ikke får med. Og ja, så det skriver vi så op. Så f af x0 gange x minus x0, det er mindre end stykket af x minus af x0, som er mindre end hele stykket, eller firkant nummer 2. Sådan. Så for at gøre det hele lidt simplere, så dividerer vi med x minus x0 på alle sider af ulighedstegnene, og så ender vi med at få f af x0 mindre end ax minus ax0 divideret med x minus x0, og så er mindre end f af x. Og yes, så her der har vi så, at så kan vi så sige, at f af x0, det må være nederst, og så her i midten et sted, eller så øverst, så er der så f af x, og et sted midt imellem her, så er der så ax minus ax0 divideret med x minus x0. Ja, herfra så vil vi så lade det her differentialkvotienten til a, den prøver vi så at gå mod, vi lader den gå mod 0, eller vi lader den gå mod x0, så a af x minus x0 og x går mod x0. Så vil vi ende med at få f af x0, så trækker vi
arealet tættere og tættere, eller fra x længere og længere mod x0, og så ender vi med arealet, eller så ender vi med fx0. Og på den måde så kan vi så sige, at differentialkvotienten til a af x, eller a mærke af x, den er lige med f af x. Så det vil altså sige, at a er en stamfunktion til f af x. Det er simpelthen det, vi gerne gad at vise. Ja, og det vil så også sige, at vi kan bruge ax til at finde et areal. Det vil sige, at f af x dx her, det er så det vil så være lige med a af b minus a af a, som så er lige med arealet m. Yes, det var så beviset. Så vil jeg gå videre til nogle få regneregler. Og så den første, den går ud på, at ja, så her vil jeg gerne vise, at integralet af f af x plus g af x så er lige med integralet af f af x plus og minus integralet af g af x. Og så oven i købet, så vil jeg også vise, at integralet af k gange f af x er det samme som k gange integralet af f af x. Yes. Og det vil jeg simpelthen vise ved at bruge regnereglen for differentiering af en sum. Så vi tager integrerer det her op. Så integralet af plus integralet af gx dx selvfølgelig. Og så ifølge sumreglen for differentiering, så kan det så give integralet af f af x plus integralet af gx og ja, så går differentieringen og stamfunktionen ud, og så får vi bare f af x plus g af x. Og det vil så sige, at så her har vi så vist, at f af x plus g af x er en stamfunktion, eller er løsningen til stamfunktionen integralet af f af x plus g af x. Yes. Og så bagefter det, så tager jeg også at differentiere på gange f af x x integreret
Og så simpelthen, når man differentierer, så er en konstant, der bare er ganget på, den har ikke nogen betydning. Så den kan vi tage ud. Så det er lige med k gange integralet af x. Og så går det ud med hinanden igen, og så får vi k gange f af x. Og så har jeg så vist, at k gange f af x, det er en stamfunktion til, eller løsningen på stamfunktionen, integralet af k gange f af x. Yes. Og hvis jeg har lidt tid tilbage, så kan jeg vise, hvordan det her er nyttigt. Og den her op, det gælder det samme, om det er plus eller minus. Så hvis man har to grafer her, en går sådan her, og den anden den går og sådan der, så har vi A og B. Og så vil vi ikke bare finde arealet under, men arealet imellem de to grafer. Der bruger man så den regneregel heroppe med minus, hvor man så tager to grafer her, og så tager man det bestemte integral i a til b af f af x, og så trækker man det bestemte integral fra a til b af gx fra, og så får man arealet imellem de to grafer.